Hallo Samsom, og hjertelig velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. Og i dag der skal jeg simpelthen lege gemme dig rundt i Tørrestrup igen, denne gang sammen med... Michael! Det er mig. Ja, det er dig. Ja. Og denne gang der er det simpelthen mig, der skal gemme mig. Så Mikkel, hvor meget vil du tælle til? 2. Okay, han tæller til 2 minutter. Okay, jeg tæller til 2 minutter. Og så, så imens, så løber jeg afsted. Så her! Tak. 1, 2, 3, 4, 5. Så, nu er Mikkel gået i gang med at tælle. Jeg tænker, jeg ved ikke, om jeg kan se det. Jeg løber herop. Og ja, det glemte jeg fuldkommen at sige i introen det her, men jeg må selvfølgelig rykke mig fra mit gemmested, fordi arealet, hvor jeg skal gemme mig, det er, eller hvor jeg kan gemme mig, det er simpelthen så stort. Så ja, jeg tror, jeg løber bare den her retning. 55, 56, 57, 58, 59. 1 minut! Okay. Jeg fortsætter lige frem her. Og igennem her. Jeg skal sgu ikke derned igen. Det var der, han var lige før. Vi går den her vej. 1 minut 55, 1 minut 56, 1 minut 57, 1 minut 58, 1 minut 59. 2 minutter! Nu kommer jeg! Så skal vi bare ud og finde ham. Lad os se her. Der er 3 veje, vi kan gå. Vi kan gå den vej, eller den vej. Jeg tror på, at det går den der vej. Så må vi se, hvor lang tid det tager at finde ham. Nå, jeg har gået i lidt tid nu. Nu er jeg kommet herhen. Så jeg tænker, vi prøver at gå den retning. Så vil jeg opdatere jeg opdaterer jer, når jeg har fundet et gemmested. Så ja. Nu har jeg gået i 10 minutter og let efter ham. Og hvor fanden skal jeg gå? Det var den vej. Hold kæft, Mo. Hold kæft! Hvis du er en krav. Jeg går den her vej. Nu har jeg ledt i en halv time. Og er han heromme? Hvor er heromme? Han er ikke hjemme. Så jeg leder bare. Og vent. Vent. Nej, jeg så bare noget. Hold up. Så ja. Så der. Nej. Så ja, jeg vil lede videre. Okay, nu er jeg så gået ned ad vejen. Jeg har fundet et gemmested. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det her træ her. Jeg ved ikke, om jeg peger ordentligt. Men jeg gemmer mig bag træet. Så okay. Her burde være et godt sted. Nu er det lidt senere. Det var dernede, jeg var lige før. Og jeg optager, fordi jeg synes, jeg kan høre noget heroppe. Jeg skal ikke se. Og jeg tror, det kommer fra det her træ heroppe. Så der vil jeg lige kigge. Vi finder ham. Jeg tror ikke, han er her. Men så må vi jo bare lede videre. Jeg tror, jeg kan høre ham. Jeg smutter videre. Og håber, at vi finder ham på et tidspunkt. Så jeg vil lede videre, og så krydser vi fingre på, at vi finder ham. Okay. Jeg tror stadig, han er lige bag mig. Jeg må finde et nyt sted at gemme mig. Det skal være. Jeg tror, jeg prøver den her retning. Okay, så jeg er kommet til det her sted, som vil ligne et godt gemmested, så jeg vil lige prøve at lede lidt derinde. Og se om Frederik er her. Au. Ser ikke sådan ud. Jeg vil gerne have en Nyborg-pose. Det er ikke helt Frederik. Men ja, vi prøver lidt videre. Det er spændende at se, hvor vi finder ham. Hvis vi finder ham. Så ja, vi ses, når der sker noget spændende. Okay.
Fortsæt lige frem, eller? Jeg tager sgu den her retning. Prøv at gå den her vej. Okay, jeg er lige gået lidt videre. Jeg tror, jeg mistede ham. Men jeg ved ikke. Vi lige kan... De der træer derovre, tror jeg, vi gemmer bag et af dem. Så ja. Så vi smutter derover. Ja, jeg håber fandme, jeg kan finde mig. Forresten, jeg er faktisk rimelig tæt på, hvor vi startede. Så Møllerholmskolen er jo lige derinde et sted. Så jeg er faktisk bare gået i en kæmpe ring. Nå, jeg er ved at nærme mig træerne. Jeg tænker, jeg gemmer mig bag det derovre. Okay, jeg pegede overhovedet ikke kameraet på det. Nå, så er jeg ved at nærme mig. Kan jeg komme op? Oh. Jeg tror, det her gemmer mig. Jeg opdaterer. Jeg går lige nu ind i en tunnel, som I nok kan høre på Eko! Så ja, jeg vil bare lige vise det. Og prøv lige at vente. Det er sgu da Frederik. Hvad står deroppe? Fundet! Nej, det gælder ikke. Jo, det gør. Nej. Hele reglen er bare at finde dig, mand. Ja. Så er du vel vundet. Ja, oj. Er det svært at komme op, bare? Ja. Fundet. Haha. Nå, det endte altså så med, at jeg tabte gemmelejen. Yes, mand. Nej, hold lige mund. Okay. Hold lige stille. Og det er jo rigtig ærgerligt, fordi ja. Der skulle have været noget på spil egentlig. Skulle der ikke? Jo, det synes jeg, der skulle. Ja, så der er egentlig ikke sket noget ved, at jeg tabte. Yes, jeg vandt, mand. Ja, fuck dig. Så vi ses i den næste video. Hej!